Willkommen alle zusammen und willkommen zu Jesum Füller mehr live von wo ich nun er rund um in Skandinavien, Dänemark und Sverige. Mein Stimme ist nicht, wer der Bude wäre, so ich hoffe, dass ich kann verstehen und ich kann hören, was ich sehe. Ich habe das Mikrofon in Teil höher ab, so ich habe nicht die Möglichkeit, zu erzählen höher. Men om Gud vil, så kommer både kræfterne og stemmen efterhånden, som vi kommer til at gennemgå dette studie. Som altid, vi starter med at invitere Helligånden, med at invitere Guds ånd til at være til stede, og hermed holder jeg en bøn. Hvorfor i himlen vi samlet her, som en gruppe her, i Light Channel, i studiet i Danmark, men også med alle dem, som følger med rundt omkring i Skandinavien. Vi ønsker at give dig ære. Vi ønsker at lære dig at kende. Vi ønsker alt det, vi skal gennemgå den næste times tid, skal være til belæring, til opmuntring og til undervisning for os alle, som har et ønske om at lære dig at kende, har et ønske om at lære denne verden at kende, har et ønske om at være sammen med dig i evighedernes evigheder og ikke at blive bedraget af denne verdens ånd. Vi beder om visdom fra dig, og vi beder om styrke og kraft. I Jesu navn. Amen. Nogle, som måske har set titlen, Ondskab er en illusion, godhed eller ondskab. Det er titlen på vores studie i dag. Hvordan påvirkes den kollektive tankegang? Jeg kigger her på en computer, som jeg har, så jeg kan følge med også. Spørgsmål fra jer, som følger med online. Det er højst sandsynligt for mange af jer et meget kontroversielt titel. Ondskab er en illusion. Hvad er det, han snakker om? Det kommer vi til lige om lidt. For dem af jer, som har fulgt med i den første del fra den tidligere sabbat, så har vi gennemgået en introduktion til verdens tankesæt, til de forskellige filosofier, de forskellige peget på de forskellige religioner, og det som er emnet også i anden del, det er, at vi specifikt kigger på, hvordan ser de forskellige filosofier og hvordan ser de forskellige religioner på det, som vi kalder ondskab eller godhed. Det vil sige, det gode eller det onde. Hvordan ser menneskerne omkring os med deres forskellige baggrund på disse to meget essentielle begreber? Og så er der nogen, der måske tænker, jamen hvad i alverden skal vi bruge det til? Det kommer ikke os ved, ind i hvad de andre tænker. Jo, det er sådan, at vi lever ikke i vores egen verden her. Vi er ikke på vores egen planet i universet her. Alene som kristne, måske som synedes adventister. Du har måske en nabo, som er buddhist. Du har måske en arbejdskollega, som er muslim. Måske er du omringet i din familie af postmodernistiske tankesæt. Måske har du mødt mennesker rundt i verden, som har en hinduistisk baggrund. Måske rejser du meget i verden, som jeg har gjort tidligere, til alle disse kulturer, alle disse religioner, og du vil på et eller andet tidspunkt blive mødt med dette skæbnesvangre mindset, det vil sige sindstilstand, som gør, at vi som mennesker i dag ikke kan, og jeg gentager det, ikke kan koexistere. Og det kommer jeg ind på lidt senere. Det som det billeder, som I ser her på skærmen, det er noget, som jeg havde med sidst, og jeg vil tage udgangspunkt i det her. Sådan ser verden ud i dag i det store. Det er nogle af verdens største filosofier og religioner. Der er mange forgreninger, der er en del forgreninger, men stort set så er det opsummeret. Vi har en teisme generelt, teistiske religioner, og i disse, i disse teistiske religioner, så hører kristendommen og islam alene. Men så har vi de panteistiske mindset, tankesæt, religioner, og vi har naturalismen, som kom blandt andet med Charles Darwin i omkring 1844, modernisme, og så senere det, som vi lever i dag i udkanten af et pluralistisk tankesæt og en postmodernistisk verden. Vi gennemgik alle disse punkter sidste gang. Jeg kommer ikke til at gå dem igennem igen. Det, som jeg kun peger på, det er her nede for neden.
Hvis man kan se min mus, eller så følg med i den næste sidste afsnit i tabellet her. Det er der, hvor ondskab bliver beskrevet i blandt disse store fire verdenssyn, verdensparadigmer, verdensbilleder. Og det er, at inden for teistisk forståelse, det vil sige både inden for kristendommen og islam, som vi kommer til at sige senere, der er ondskab et resultat af oprør mod en Gud og af synd. Men i en panteistisk verdensbillede, så er det illusion, det vil sige, den findes ikke. Vi kommer til at gennemgå det. I en naturalistisk og modernistisk tankesæt, der har man jo egentlig overført den panteistiske verdensbillede med hensyn til ondskab, hvor man siger, jamen det er jo i princippet kun på grund af uvidenhed, så hvis vi oplyser, hvis vi kommer med flere informationer, hvis vi satser på uddannelse, så vil ondskaben efter hånden forsvinde. Og så har vi den postmodernistiske verden i dag, hvor vi er omringet til en stor grad, og den pluralistiske, hvor ondskab er egentlig bestemt af kultur. Det er så det, jeg vil vise i dag, kun fra det her. Så nu spoler jeg lidt frem, for de sidste, der holder vi pause på et sted her, som jeg finder lige om lidt her. Det er lidt tricky. Jo, den kommer her. Så jeg håber, at I alle sammen kan følge med her. Og det, hvor vi slap sidste, var netop, at vi skulle til at gå i gang med verdens store religioner. Det er så det ikke den, det er den, jeg vil starte fra. Ja. Verdens store religioner. Og jeg starter med godt og ondt set gennem hinduistiske briller. Og for dem af jer, som har set det her tidligere, jeg har bygget på det. Der kommer ekstra informationer. Men jeg ved, der er nogen her i studiet, som har set det her tidligere. Med mig så har jeg nogle briller her, og jeg vil gerne visualisere. Og for at få os til at forstå, at vi mennesker, når vi skal gennemgå disse verdensbilleder på ondskab, og det gode og det onde, så er det sådan, hvis vi kigger på hinduisme alene, så har hinduismen over 1,8 milliarder tilhængere over hele verden. Det vil sige, det er 15% af verdens befolkning. Og det er data, som er hentet fra hjemmesiden. Man kan se linket derfra. Og i kortet her på skærmen, der kan man se de lande i verden, hvor hinduisme har den største tilknytning. Selvfølgelig er det Indien, det er hinduismens opstående, hvor 95% af dem, som knytter sig til hinduismen, er bosat i Indien. Men som I kan se, så findes hinduisme også i andre dele af verden, også i England, en del i Norge, som I kan se på kortet, der er en hinduistisk gruppe, USA, en lille smule i Sydamerika, Australien, Sydafrika. Så der er andre steder i verden, og en lille smule også i Mellemøsten. Så mit spørgsmål er jo, vi har 15% af verdens befolkning, det vil sige 1 milliard mennesker, som knytter sig til dette verdensbillede, dette livsparadigme, som siger på ondskab således. Og det er det, som kommer her. Hinduisme er en kompleks blanding af religiøse trends. Hvad angår forholdet mellem ultimativ virkelighed og ondskab, så er der mindst 4 store perspektiver. Og jeg kommer ikke til at gennemgå alle disse, hvad de betyder, Vedaerne, Upanishaderne, Samkhya Yoga, Epics og Puranas. Det er 4 verdensbilleder, som delvis er i strid med sig selv, men det er det, som hinduismen bygger på. Det er bare kort fortalt, hvad det handler om. Så igen, vores fokus i det er, hvordan ser de forskellige religioner og de forskellige filosofier, verdensgrupper i dag, på ondskab, det gode og det onde i verden. Så hinduismen har disse 4 store perspektiver, som er nævnt her. Jo, i Vedaerne, så bliver ondskabet et spørgsmål, at mennesker ikke opfylder Varunas love, det er en af de mange afguder, store guder i hinduisme, eller ikke udfører ritualet korrekt. Okay? Ofte har det en moralsk betydning, i det folk har onde tanker, skulle der have stået, eller begår utroskab. De, der begår onde gerninger, skal omvende sig for Varuna og forsøge at reparere deres onde gerninger, eller fikse, eller omdanne det gennem
rituelle Opfer. Leg mærke til det her. Okay? Det er det, som vederne beskriver i inden for hinduisme. Så i dag har jeg nogle briller her med mig. Og selvfølgelig tror vi er syvendedags adventister, vi er kristne. Selvfølgelig tror vi, at vi ser verden gennem den kristne verdenssyn. Og vi ser verden gennem Bibelen. Men gør vi nu også det? Og hvordan forholder vi os til de mennesker? Hvordan forholder vi os til denne 1 milliard mennesker verden over? 15% af verdens befolkning siger ondskab således. Videre, også inden for hinduisme, det andet perspektiv, som hedder Upanishaderne, grundlagde en panteistisk perspektiv på den ultimative virkelighed, og introducerer karma som en forklaring på det ånde i verden. Så hvis I ikke har vist det før, så ved I det nu, hvor denne karma, selve udtrykket, og hvad det betyder, hvor det stammer fra, det hinduistiske verdensbillede. Og det beskriver således, at uvidenhed lancerer karma til handling, det vil sige provokerer karmaen til handling, og karma bringer lidelse. Jeg tror, jeg har en forkert PowerPoint, fordi jeg har egentlig rettet den her, så jeg prøver lige at finde min korrekte PowerPoint her. Hvis I bærer lidt med mig. For jeg husker, at jeg sad egentlig og rettede netop i denne PowerPoint. Det bliver nogle gange lidt for sent. Det er noget, som har en afgørende betydning for den verden, vi lever i. Og for os, hvis vi skal forstå menneskerne, hvis vi skal kunne kommunikere med vores kollegaer, hvis vi skal kunne være i stand til at begå os i denne her verden, så er min, i hvert fald, holdning, at vi burde gøre os umage i at forstå netop, hvordan dette verdensbillede ser ud i dag, hvis vi skal kunne være i stand. Okay. Jeg prøver her igen. Det, som er vigtigt her at kigge på, at ifølge Upanishaderne, som er den anden paradigme, den anden syn inden for hinduisme, det fortæller os, at lidelse i nutidens liv er den naturlige konsekvens af tidligere livs uvidenhed, og det skal udholdes uden at blive sat spørgsmålstegn ved. Lad det synke lidt ind. Og grunden til, at jeg siger det, det er... Ups, så kom den næste her. Jeg tror, det er den, som er korrekt rettet. Så hvis jeg kan se, om jeg kan finde den her. Yep, kommer her. Det er vist den samme. Okay. For en del af tiden så har jeg haft forskellige jobs, hvor jeg har måttet rejse mange forskellige steder i verden, blandt andet til Indien. Og jeg husker det lige så tydeligt i dag, at den første gang jeg kom til Indien, så oplever jeg denne, for dem af jer, som har været i Indien eller har besøgt forskellige byer i Indien, så vil I måske kunne ikke genkende til, at man ser netop lidelse overalt. Men det, som slog mig voldsomt, det var denne store ligegyldighed, som hersker blandt befolkningen i Indien. Og når jeg kigger på dette gennem mine kristne briller, så opfatter jeg det som værende ondskab. Hvordan kan man se børn i rendesten, som lider, som sulter, som har forskellige sygdomme, de lever næsten i kloakker, og vise totalt stort set ligegyldighed og ubarmhjertig sparke til dem, at de må forsvinde og gå væk? Jo, det kan man, hvis man tager hinduismens briller på. For hinduismen, som man siger her, siger, at lidelse i nutidens liv er den naturlige konsekvens af tidligere livs uvidenhed, og det skal udholdes uden at blive sat spørgsmålstegn ved. Det er det, vi siger. 95% af Indiens befolkning er knyttet til et hinduistisk mindset, og hvis I ikke har forstået det tidligere, så har I måske en af svarene til, at hvorfor menneskerne i Indien siger således. Det tvang mig til at komme hjem og sætte mig ind i, hvordan kan det virkelig passe? Her kommer jeg
for Europa med kristens syn, og havde den naive forståelse, at verden var nogenlunde på bølgelængde med os. Det er den ikke, kære venner. Og disse mindset, disse verdensbilleder har bevæget sig i vores del af verden, har bevæget sig i kristendommen, har bevæget sig selv i synedes adventistkirken. Og det kommer vi til at se på lige om lidt. Men husk, vi skal elske disse mennesker, vi skal respektere disse mennesker, og allerførst og fremmest, vi skal kunne være i stand for at kunne forkynde Jesu kærlighed, og synedes adventismens primære opgave, de tre engles budskaber til disse mennesker. Er det muligt i egen kraft? Er det muligt at mødes med en sådan livsparadigme, som mener, at lidelse skal bare udholdes, og man ikke skal se spørgsmålstegn ved? I må selv svare på det. Det tredje aspekt, det tredje begreb inden for hinduismen, det er samkhya yoga. Og for dem af jer, som har hørt nogle af vores webcast med Will Barron, vi har gennemgået, hvad yoga, hvor det stammer fra, hvad det betyder. Det stammer fra hinduismen, det stammer fra en hinduistisk tankesæt. Men her står der, at selvom samkhya, yoga, darshana ikke er panteistiske, så følger de et lignende mønster til at definere åndskab. Det er et spørgsmål om, hvor meget man er fanget i de psykomentale illusioner, der genereres af det primordiale stof. To af de tre gunas, rajas og tamas forårsager manifestationer af, hvad vi kalder åndskab i verden, både i det fysiske og det mentale rige. Og jeg vil ikke gå så meget ind i detaljer her, igen, det er et hinduistisk mindset. Men Bibelen, lad os tage vores kristne briller på nu. Og jeg gør det bevidst det her, for at vi kunne se den diametral modsatrettede kontrast mellem disse verdensbilleder, som du og jeg er omringet af, som sagt, måske har I en kollega, måske har I naboer, måske har I venner, som ser verden gennem deres briller. Men hvis du kalder dig kristen, synedes adventist, vi ser således på åndskaben. Fordi Gud gennem apostlen Paulus fortæller os, at vi skal tage Guds rustning på det hele, for at vi kan være i stand til at modstå djævelens bedrag. For vi bryder os ikke imod kød og blod, men imod fyrstedømmer, myndigheder, mørkesledere i denne verden, åndelig åndskab i høje steder. Og her har vi en af de mange tekster i Bibelen, som peger specifikt på, at åndskaben har åndskaben en kilde. Hvem er ophavsmanden til åndskab? Det står her. Okay. Og vi skal tage Guds rustning på, og der kan holdes en hel tale, seminar omkring på, hvad Guds rustning er, og det står beskrevet i Efeserne kapitel 6. Det er ikke emnet i dag. Men der står, at vi skal kunne være i stand for at kunne bekæmpe med denne rustning åndskabens magter. Så der bliver sat navn på kilden til åndskab med Bibelens briller, og der bliver også sagt og fortalt, at der er en løsning. Så hvad var løsningen i hinduisme, kære venner? Hvis vi går tilbage. Her. Hvad står der her? Egentlig, at vi skal udholde det, og vi skal ikke sætte spørgsmålstegn ved det. Er det Bibelens synd? Er det et kristenverdens synd? I allerhøjeste grad ikke. Lad os gå lidt videre, vi har lidt travlt i dag. Jeg vil gerne gennemgå en del af disse religioner. Jeg håber, at vi kan nå at blive færdige i dag. Buddhismen. Det officielle skøn varierer mellem 200-500 millioner tilhængere, men det anslås, at antallet af buddhister i verden er omkring 350 millioner. Det vil sige, det er 6% af verdens befolkning, og derfor gør det buddhismen til verdens fire største efter antal tilhængere. Religion. Buddhisme blev grundlagt i 532 før Kristus af disse skrifter. Man har ikke en decideret. Der har været nogle mennesker, som har fundet på disse skrifter, som hedder Tripitaka, Vinaya, Sutras og Abhidhamma. Og her har I et kort over antallet af buddhister i verden. Nu har jeg ikke den det europæiske kort, men der findes også buddhister også her i Danmark og i Norge.
forskellige Forgreninger af buddhister. I har måske set, også her i København, I har set nogle munke, lignende klædte orange mennesker. Det går jeg ud fra, I har. Og også i Sverige, ja. Og det er også en forgrening af buddhisme. Men lad os nu se, hvordan hvad den buddhismen siger på ondskab. Jo, alle disse citater er hentet. I har set linket på en tidligere slide, hvor alle disse citater, det er ikke noget, jeg har gættet mig til eller fundet frem til gennem min viden. Men her står der, at buddhismen afviser vedernes autoritet. Og hvis I husker, så var vedernes en af de fire, det vil sige søjler inden for hinduismen og hinduismen og øvrige skrifter. Det er en idé fra buddhismen udsprang. Buddhismen udsprang fra hinduismen, fordi man var uenig i hinduistisk tankesæt og mindset og religion. Og forklare ondskabens natur gennem den konstante udvikling. Og her har vi lagt mærke til ordet udvikling. Ondskaben er de vedvarende illusoriske faktorer, der forsyner kæden af en forudbestemt oprindelse, Patika Samupada. Uvidenhed er opfattet, at verden er forgængelig, uden et selv og en konstant tilblivelse fører til lidelse. Lad det synke lidt ind. Hvis vi tager de buddhistiske briller på, buddhistisk mindset, tankesæt, så står der, at ondskab er de vedvarende illusoriske faktorer, der forsyner kæden, er en forudbestemt oprindelse. Hvordan passer det ind i det verdensbillede, du har som kristen? Hvordan vil du kunne komme i kontakt med alle disse millioner mennesker, som ærligt tror og stoler på den buddhistiske filosofi? Tror du, det er muligt? Nu har du i hvert fald fået nogle af disse værktøjer. Nu har du i hvert fald fået noget, som i min forståelse har været afgørende for, at jeg kunne til og med rent forretningsmæssigt færdes og acceptere at kunne færdes i disse lande. Og nu er Kina en af de lande i verden, som har den største antal buddhister. Buddhisme i bund og grund er ikke så langt så fremmed fra hinduisme, fordi først og fremmest så mener buddhismen her, at ondskab har en forudbestemt oprindelse. Så det betyder jo egentlig, at det er blevet forudbestemt engang i den tidligere evighed, at det er sådan, det skal foregå. Og vi kommer til at se på det lidt nærmere. Men Bibelen, Jesus, Bibelens Jesus fortæller os, undskyld, den skal komme her, den er lidt langsom. Jesus sagde, det som kommer ud af munden af manden, det besmitter manden. For indvendig, det er egentlig, det skulle have stået menneske, det er en oversættelse fra King James, for indvendig fra ud af menneskets hjerte udgår åndetanker, utroskab, hårerier, myrderier, tyverier, grisset, åndskab, bedrag, liderlighed, et åndøje, gudsbespottelse, stolthed, tåbelighed. Alle disse åndeting kommer indenfra og besmitter mennesket. Hvad siger buddhismen? Åndskab er de vedvarende illusoriske faktorer, der forsyner kæden af en forudbestemt oprindelse. Patika Samupada. Lad det synke ind. Det er med vilje, jeg har sat disse i kontrast til Bibelen, fordi jeg kommer til pointen, også et andet pointe lige om lidt. I Ordsprogenes bog fortæller Gud gennem Salomon, at frygte Herren er at have det onde, hovmod, stolthed, åndadfærd og svirfuld tale hader jeg. At frygte Herren er at have det onde. Men buddhismen fortæller os, at ondskab er en i velværende illusorisk faktor. Kan disse to verdensbilleder leve side om side med hinanden, med mindre? Og jeg lader det være op til jer at få jer til med mindre. Kan disse verdensbilleder leve side om side med hinanden? Jeg må gerne kommentere. Både
fra YouTube, dem som følger med, men også her i studiet. Lad os gå videre. Fordi i denne verden, så har vi noget, som hedder taoisme, som egentlig er en østlig religion, men den har forvandlet sig efterhånden til også at være en filosofi, som har penetreret også den vestlige tankegang. Taoisme, det er umuligt at skønne, hvor mange tilhængere der findes i verden, selvom det er omtalt mere som en filosofi, så udtaler bøger den som en verdensreligion, som medtager taoisme med andre religioner, mellem buddhisme og zoroastrianismen. Så taoisme har en fodfæste i buddhismen og zoroastrianismen. Den blev grundlagt i 550 før Kristus af Tao Te Ching. Den har omtrent 12-173 millioner. Det er sådan en stor spring, men det er fordi man ved ikke rigtig, hvor meget taoisme er, hvor mange mennesker i verden, der knytter sig specifikt til taoisme. Og her har jeg et link, som fortæller lidt mere om taoisme. Og det, som er meget kendetegnende ved taoisme, det er også kendt, a.k.a. taoisme. Dao, det kommer egentlig også fra dualisme. Og jeg går ud fra, at nogle af jer, i hvert fald de fleste af os, burde kende dette tegn, som er her på skærmen. Ja, der er nogen, der nævner her Yin og Yang, og vi kommer til at gå og forklare det en lille smule om lidt. Eller jeg tror, jeg springer over det. Det er ikke dens emne i dag. Men hvis I ikke vidste det tidligere, så stammer Yin og Yang fra en taoistisk verdenssyn, det vil sige en dualistisk verdenssyn. Jo, ondskab i taoisme. Da enhver aspekt i verden er en manifestation af Tao, Tao var grundlæggeren af taoisme, der svarer til en anden deltagelse af yin og yang, principperne yin og yang, kan intet anses for at være væsentlig ondskab i verden. Okay, så jeg spørger jer, syvende des adventister kristne, hvordan stemmer det overens, hvis vi nu tager de kristne, de bibelske briller på? Okay? Vi læser her taoisme. Intet kan anses for at være væsentlig ondskab i verden. Hvad har vi lige læst før? Hvad fortæller Bibelen os? At frygte Herren er at hade det onde. Så her har vi direkte opfordring fra Gud, at hvis vi mener og hvis vi tror, at vi frygter Bibelens Gud, så skal vi samtidig have det onde. Er det ikke det, Bibelen fortæller os her? Men hvis vi skal have det onde, har vi så ikke brug for at definere, hvad ondskab er? Hvordan kan vi forvente, at alle disse millioner og milliarder af mennesker verden over, som kigger i verden, kigger på ondskab og handler derefter? Og jeg har nævnt det før, jeg ved, det er noget, som er meget grusomt. Men jeg vil bringe lidt i perspektiv. Måske nogle af jer har set, at i visse dele af Indien, så er voldtægt almindelig brugt som straffemekanisme. Og jeg skal ikke gå ind på det, hvorfor de gør det. Men nu har jeg forhåbentlig, giver jeg nok informationer til at kunne forstå, hvorfor disse mennesker ikke betragter voldtægt som værende ondskabsfuld. Jeg håber, I kan have en bedre forståelse næste gang, I møder mennesker, som har et hinduistisk baggrund, fordi vi igen, vi skal respektere dem, vi skal elske dem, og vi skal i Guds kraft bringe dem til Jesus Kristus. Men så det, som det står i dag, når vi gennemgår disse ting, så er det for os mennesker umuligt. Selvom en betegnes som et negativt princip, manifesterer det sig aldrig alene. I Tao Te Ching står der, når skønhed ikke er til stede, så er den grimme, underforstået, så er det grimme. Når det gode ikke er til stede, så er ondskab underforstået. Okay? Og det er selve definitionen på yin og yang. Hvis I ikke har forstået det før, det er egentlig det, det står for. Det betyder. I har sikkert set det er tegn på mange forskellige andre filosofier. Det er en del af taoismen, som har også penetrere den vestlige kultur, den vestlige postmodernistiske tankegang. I vil finde yin og yang også i visse grene af yoga. Det er tankesættet bag det, at ondskab, det gode og det onde er en del af denne cyklus. Og videre står der,
at, hvis vi læser det, der er understreget, at ondskab tilhører verdens natur, så mennesker skal lære denne universelle harmoni og respektere ligevægten mellem de to polariteter. Så det, der står her i yin og yang-filosofien, er, at vi skal lære, at det er sådan, det forholder sig. Det er en del af verdens natur. Og vi skal bare acceptere denne universelle harmoni. Så det vil sige, at der skal være ligevægt ifølge den taoistiske tankegang. Der skal være ligevægt mellem ondskab og det gode. Så i princippet er det i orden at volde sig, hvis vi afbalancerer det med noget godt. Det er i orden at stjæle. Er det ikke det, der står her? Hvis vi bringer det i harmoni med noget godt. Det er yin og yang filosofien. Hvis I har spørgsmål, så må I meget gerne kommentere. Jeg kigger lige her på YouTube. I er meget stille i dag, dem som følger med på YouTube. I må meget gerne give et tegn fra jer, bare så jeg siger, at I vågner, at I følger med. Fordi Bibelens Gud siger her i Salme 97, kapitel, vers 10. I, der elsker Herren, Bibelens Gud, skal hade det onde. Han bevarer sine frommes liv og redder dem fra det ugudeligt. Men yin og yang siger, at vi skal lære denne universelle harmoni og respektere ligevægten mellem disse to polariteter. Yin og yang, taoisme, Bibelens Gud. Fældredeligdom, vis miskundhed, barmhjertighed mod hver andre. Undertryk ikke enker og fædreløse, fremmede og nødlidende. Tænk ikke i jeres hjerte ånd mod hver andre. Yin og yang, vi skal acceptere en ligevægt i den verdens natur. Videre siger Bibelens Gud i Johannes 1:9. Hvis vi bekender vores synder, så er han trofast og retfærdig til at tilgive os vores synder og til at rense os fra al retfærdighed. Så her siger vi, at Bibelens Gud, al uretfærdighed, ja, her siger vi, at Bibelens Gud lænker synd med hvad? Med uretfærdighed, med ondskab. Så ondskab ifølge Bibelen er også synd. Synd har bragt ondskab i verden. Tænk ikke i jeres hjerter ånd mod hverandre. En af de sidste religioner, som jeg tager op i dag, en af verdens største religioner, det er som bekendt islam. Og over en kort parentes for jer her, som følger med live, I må gerne sprede det her, i lille reklame for vores nedkommende workshop i slutningen af august, det vil sige sidste weekend i august. August har vi inviteret en til to, vi har ikke fået den sidste klar tilbagemelding fra den anden ekspert, men vi har inviteret to eksperter inden for islam. De er begge to kristne, synedes adventister, begge to har arbejdet inden for islam med muslimer i mange, mange år, og har et bredt forståelse af, hvad islam går ud på og bygger på. Og det er jo et projekt, som vi støtter her fra Light Channel, med et andet gruppe mennesker, som vil være med til at trykke den store strid på arabisk. Vi har 10.000 kopier på arabisk, forhåbentlig snart, i løbet af næste måneds tid. Men også vil der være muligt at dele bibler på arabisk i første omgang, og senere på farsi og tyrkisk. Og det er et forsøg her fra Light Channel for at kunne nå vores venner, vores muslimer. Der er også i Danmark her, i det lille Danmark, at der er flere hundredtusind mennesker, som er knyttet islam. Og det er vores forpligtelse som synedes adventister også til at kunne nå denne gruppe. Og tro det eller ej, så har kristendommen en del til fælles med islam. Mere om det i vores workshop, som sagt, sidste weekend i august. Der er mere info på vores Facebook-side lightchannel.dk. I 2010 var der 1,6 milliarder muslimer rundt om i verden, hvilket gør islam til verdens
nächststärkste Religion efter Christentum. Den blev grundlagt i 632 og bygget på Koran og Haditherne. Det er i hvert fald de to store skrifter. Og her siger et kort, hvor i man finder den største koncentration af muslimer, og det er ikke i Mellemøsten, som I kan se. Næsten 1 milliard muslimer lever i Asien, Indonesien og Stillehavsområdet i disse lande. En stor del af dem, omkring 43 millioner, næsten, undskyld, nok mere i dag. Det er en undersøgelse, som blev lavet af Pew Research fra 2010. Der er nok mange flere i dag. Mange millioner muslimer lever i Europa i dag. Jo, hvad skal vi bruge det til? Det er en citat, som jeg har hentet fra vores ekspert inden for islam, som kommer til august. Det, som jeg nævnte tidligere, Sylvain Romain. Han har skrevet mange bøger om kontrasten eller forbindelsen mellem islam og kristendom. En bog, som hedder Eid. Og hvis I ikke kender det, så er Eid en af de største fester inden for islam. Hans bog A Common Ground to Share, og det arabiske titel. Ingen intelligent person kan tvivle på, at der er en djævel. Kilden og fortsætteren er det ånde på jorden. Åndskab kommer ikke fra Allah. Der er intet ånd i ham. Han er den hellige. Der er henvisninger til tekster i Koranen, som I kan se i bunden her. Dem er jeg, som ejer en Koran. I kan selv slå det op. Men Allah er den hellige, ifølge Koranen, den sublime, den gode. Selvom Allah er den store, har han en fjende, der vil modsætte sig Allah indtil al-Yawm al-Qiyamati, den endelig dommedag. Og det er så det, som Koranen også beskriver, en endelig dommedag, som kristendommen også bygger på. De fleste troende vil sige, at Allah tillod Iblis, som er navnet på Satan i Koranen, bedrager mennesker som en test for deres loyalitet. Men Iblis har ikke altid været en dårlig engel. Han har ændret sig fra en ren, perfekt engel til den dårlige engel, udtrykt i hans navn. Alright? Okay, så som I kan se her, så har islam, som også er en teistisk religion, har et lignende syn på ondskab, på oprindelsen af det ånde, der bliver sat navn på, der bliver sat kilde på. Islam kategorisk nævner, at det ånde stammer ikke fra Allah, fordi der er intet ånd i Allah. Og forresten så, Allah betyder kun Gud på arabisk. Det er en stor debat omkring også dette navn, men i dag vores emne og vores fokus er godt og ånd igennem disse forskellige verdensbilleder og igennem disse religioner. Hvordan ser vores venner, vores naboer, måske vores arbejdskollegaer på ondskab, på verdens største problematik i dag, når vi mødes med dem, når vi samtaler med dem, hvis vi skal samarbejde med dem i forskellige projekter verden over, hvis vi skal arbejde med disse mennesker, hvis vi når i situationer, hvor det viser sig, at vi ser vidt forskellige på hvad ondskab og hvordan vi definerer ondskab i denne verden. Jeg springer over det næste her. Det er kun et andet imam, som giver et andet billede på, et mere abstrakt billede af Koranens filosofi om godt og ånd, som er baseret på menneskets natur. Der er et link her, hvis I vil gerne læse mere, så kan I gå på dette link. Jo, hvad siger Pave Francis? For dem af jer, som har fulgt med i medierne, for dem af jer, som ønsker at sætte sig ind i verdens begivenheder og sætte sig ind i tidernes tegn, og nu tager jeg lidt synedes adventistbrillerne på her. Ikke lidt, men helt. Jeg skal nok lade være at tage dem på. Jeg kommer nok ikke til at se særlig godt ud. Det er vist damebriller, jeg har her med. Men Pope Francis underskriver, som der står her, en fredsaftale, Human Fraternity, med en af islams største grand imamer, store imamer. Og I har sikkert set det, men det, som er bemærkelsesværdigt her med fokus på vores emne i dag, er jo, at paven udtaler følgende.
Pope Francis. Og det her er en artikel fra 2019, og hvis jeg ser her på min skærm, så er det fra februar 2019. I kan selv klikke herind på linket. Det er fra Catholic Herald. En af de mange nyhedstjenester, som vi har fra den katolske kirke. Jo, han siger, Gud vil, at alle mennesker kommer til at kende ham gennem deres viljes valgfrihed. Så langt, så godt. Er enig i det? Er enig i det? Men hvilken Gud taler han om? Og det følger her, at din mangfoldighed af religioner kan blive talt om, som Guds tilladte vilje, uden at benægte den overnaturlige gode i sand religion. Har I forstået, hvad han siger her? Okay? Det er både tvetydigt, og jeg elsker det udtryk, som jeg har lært fra vores brødre Walter Veit. Det her er serpent language, slangesprog. Lad mig læse det igen. Gud vil, at alle mennesker kommer til at kende ham gennem deres viljes valgfrihed, og det følger her af, at de mangfoldighed af religioner kan blive talt om, som om Gud, og lad mig omformulere det, måske er det nemmere at forstå det, at Gud tillader vilje, uden at benægte, det følger her af, at de mangfoldighed af religioner, og jeg stopper lige her, vi har gennemgået nogle af disse verdens religioner indtil videre. Hvor meget passer disse verdensbilleder på ondskab og oprindelsen af ondskab med Bibelens Gud? Bare sådan en skala fra 1 til 10. For at give mig et tal. Hvad siger du? Der bliver sagt her i studiet 0. Men Pope Francis siger, at faktisk Gud har tilladt alle disse religioner, og vi skal ikke benægte det overnaturlige gode i en sand religion. Jamen, er enten disse religioner sande, eller er Bibelens Gud sand? Hvordan forholder vi os til det? Enten tager vi ind og yang filosofien, taoistisk filosofi til os, og accepterer ondskab som en værende bare et cyklus, og vi afbalancerer, eller så tager vi Bibelens syn på ondskab og siger, nej, vi skal have det onde, som vi har læst. Kan de to verdensbilleder på nogen måde komplementere hinanden? Nej. Kan disse verdensbilleder sammen med Bibelens Gud, kan de på nogen måde kombineres? Nej, bliver der sagt her i studiet. Jeg ved det ikke med jer. Der kommer en del kommentarer her. Ja. Det er også ret udbredt i kristendommen. Synd for mange kristne er noget, som er en uforanderlig del af vores tilværelse. Det bliver accepteret, men Kristus ønsker at hjælpe os overkomme ondskab netop. Ja, og for dem af jer, som har fulgt med indtil nu, så kan I måske ikke genkende, at disse filosofier, som har snæget sig, som har inficeret kristendommen, hvor de egentlig stammer fra. Lad os læse videre. Hvad siger FN? Jo. I FN's kontrolkerne for den nye verdensorden og global kontrol. Jeg tager lige en pause her, fordi måske nu lader jeg sige, okay, nu går han over i konspirationsteorier. Men har lidt tålmodighed. Og hvis du kigger i bunden af næsten hver eneste slide, så har jeg et link. Disse link og disse citater, jeg henter fra disse link, det er ikke mig, der siger det, det er dem, der siger det. Så har lidt tålmodighed. En ny verdensreligion er en del af planen. Hvad har det med emnet i det at gøre? Jo, vi læste jo lige før, Pope Francis, han mener, at der er noget sand godt, og det, som han nævnte i artikler her, det er bare en af de mange steder, hvor han nævner det, kære venner. Det er ikke det eneste sted. Man kan selv slå det op. Okay? Hvad har det med en verdens religion at gøre? Jo, vi er allerede på vej, og der er en verdens religion. Som betyder, at alle disse filosofier, alle disse religioner, er samlet under et paraply, under en ledelse. Det er den verden, vi lever i dag. Hvordan vil du og jeg forholde os til det? Vi har gennemgået i dag kun en af disse skæbnesvangre nok en af de mest vigtigste aspekter i verdens religioner.
Og det er problemet mellem godt og ondt. Det er årsagen til lidelse, krig, hungersnød osv. osv. i verden. Og her står vi, hvor en af verdens største institutioner og en af verdens såkaldte kristne ledere opfordrer os til at være sammen. Slå os sammen. Kan vi? Det kan ikke lade sig gøre, hvis man er tro mod Bibelens Gud, bliver der sagt her. Jo, Robert Mueller, som er tidligere generalsekretær for de Forenede Nationer, sagde, var det ikke uundgåeligt, at FN før eller senere også ville få en åndelig dimension. Denne nye religion omfatter alle eksisterende religioner. Okay, alle. Og der er mange, der er flere. Men nu har jeg kun gennemgået nogle af verdens store religioner, som har milliarder af mennesker verden over. Denne nye religion omfatter en tilbedelse af den nye tidsalders kosmiske Kristus, som er Satan. FN står i spidsen for denne åndelige bevægelse. Alright? I 1973, Jutant, en New Age-aktivist, Donald Keith, de opretter det, som er kaldt en af deres mange organisationer, som bliver brugt inden for FN i dag, The Planetary Citizens, okay? De planetariske borgere. Det er det, som er en af de mange okkulte organisationer, som FN bruger i dag, og I kan selv gå ind og kigge på, nu har jeg ikke linket, det er egentlig et billede, som er direkte taget fra deres hjemmeside, men hvis I slår på internettet, så er I finder I det meget hurtigt. Planetary Citizens. De samarbejder med FN for blandt andet at oprette denne verdens religion, hvor du og jeg skal være en del af, og vi skal acceptere det. Videre, også ifølge FN, og ifølge James Wadner, som skriver om en New Ager, William Irving Thompson, siger, at den nye kirkeform i den nye tidsalder vil forblive den samme, og dermed vil kirkegængere være mindre tilbøjelige til at lægge mærke til, at der er sket en ændring i budskabet. Og jeg stopper lige her. Fordi vi kan måske ikke genkende til, har vi lagt mærke til en ændring i budskabet i syvende des Adventist menigheder? Har vi det? Kunne det tænkes, at der er en agenda? Har vi lagt mærke til, at der er en ændring i budskabet blandt mange forskellige kristne trosretninger, ikke kun syvendedags adventister? Videre skriver han, at den nye åndelighed afviser ikke de tidligere universelle religiøse mønstre. Præst og kirke vil ikke forsvinde. De vil ikke blive tvunget ud af eksistensen af New Age. De vil blive absorberet i denne New Age, ene verdens religion. Robert Mueller og New Age-teosofist Alice Bailey, som var inspiration for Robert Mueller og FN's grundlæggelse, forklarer dette koncept yderligere og meget mere i dette hæfte. Right? Dem af jer, som ønsker at få et større indblik om netop disse begreber, det er ikke emnet i dag, og det ønsker jeg ikke at tage op i dag, men hvis I ønsker at sætte jer mere i, hvad er det egentlig for noget, jeg vrøvler om? Det her lyder fuldstændig vanvittig konspirationsteori. Jo, I må meget gerne henvende jer til Light Channel, og I kan få en kopi af dette hæfte, som jeg har været med til at oversætte fra engelsk. Og dette hæfte er en sammensurium af, hvad FN går ind for det humanistiske i FN, den de politiske organisationer, FN's kommunistiske rødder, FN's historie osv. osv. De åndelige aspekter i FN, FN den panteistiske verdensbilleder, egentlig det, som egentlig bygger på mange års undersøgelse og forskning efterhånden, som FN har udviklet sig. Og måske så kan I undre jer over og sige, jamen, hvad har det med emnet at gøre i dag? Har I hørt om WARP? Har I det? Nej. Alright. Det her skete i 2014, kære venner, i Seoul, Sydkorea,
hvor, som I kan se på skærmen her, man alle verdens store religioner underskrev en aftale om at være sammen under denne paraply, om at stå sammen for et formål, en verdens religion under FN's paraply. Fra deres hjemmeside læser vi hilsen til jer fra os alle her fra den himmelske kultur. Og jeg stopper lige her, fordi det er sådan for mig tankevækkende. Det er interessant, at de skriver den himmelske kultur. Findes der en himmelsk kultur ifølge Bibelen? Nej. Kulturen i dag er det en standard for sandhed? Okay, lad os læse videre. Verdens fred genoprettelse er lys. Hovedkvarter i Seoul. Vi håber oprigtigt, at du, dine kære og de mennesker, du deler din verden med, nyder fred og godt helbred. Organisationen er en international organisation, hvis mandat er at skabe fred. Den forfølger dette mål gennem en række metoder, nemlig den internationale fredsungdomsgruppe, internationale kvindernes fredsgruppe. Vores arbejde er motiveret i en unik vision for fred med fokus på etablering af et nyt og universelt anvendeligt sæt værdier. Dette er den himmelske kultur, noget som er blevet lovet menneskeheden gennem hvert religiøs og ideologisk ideal. Og nu mit spørgsmål til jer bibelkyndige synedes adventister. Finder I dette i denne bog? Er det et klart nej eller et vej-nej? Finder vi dette i denne bog? Har Bibelens Gud lovet os, menneskeheden, en himmelsk kultur gennem hvert religiøs og ideologisk ideal? Kan den taoistiske ideologi skabe verdens fred? Fordi man mener i taoismen og buddhismen, at ondskab med det gode skal bringes i harmoni med hinanden. Så der skal bare være ligevægt. Og hvem bestemmer denne ligevægt? Jo, siger man, det gør du. Så det vil sige, hvis du har magt, så er det i orden for dig at skabe 50% ondskab i verden, slå 50% af verdens befolkning, hvis du bare lader 50% leve. Er det sådan, det skal forstås? Hvordan kan disse udtalelse og denne verdens religion indbefatte og implementere Bibelens Gud? Er det muligt? For når vi læser Bibelens Gud siger fred og ingen fare, der er undergangen pludselig over dem, ligesom virne over den frugtsomlige, og de skal ingenlunde undslippe. Og her ser I et billede, hvor I kan gå selv og klikke på YouTube, hvor I kan selv se ceremonien, hvor alle disse verdensledere var samlet sammen. Måske nogle af jer undrer jer, hvad med adventisterne? Det kommer lige om lidt. Som en overraskelse. Nej, de var ikke til stede til denne underskriftssamling. Men de er til stede ved andre underskriftssamlinger. Så spørgsmålet er i dag også, hvordan vil man være i stand til at skabe fred, når krig er et resultat af menneskehedens ondskab? Kan I få det til at passe i jeres logik? Hvordan vil fred være muligt, når alle disse verdens religioner på nær islam og kristendommen definerer helt klart, det er mest kristendommen, helt kristendommen definerer helt klart, at vi skal have det ånde, det vil sige 100%, det vil sige, at det ånde skal udryddes fra verden, og der er kun en løsning. Og er denne løsning, er den ene verdens religion løsning på verdensfred? Hvad siger Bibelens Gud? Hvem er løsning på verdensfreden? Jesus Kristus. Ifølge FN videre, den 25. til 27. september 2018 lancerer FN den berømte nye universelle dagsorden for menneskeheden. Disse er ikke mine ord, de kommer faktisk direkte ud af kernedokumentet for denne nye dagsorden. Paven selv rejste til New York City for at give sin tale, der startede denne konference og gav dermed sin store tilslutning til denne nye plan. Stort set alle nationer på hele planeten, og jeg laver en kort parentes, inklusive religioner og trossamfund,
har underskrevet denne aftale, denne bemærkelsesværdige aftale. Men om denne begivenhed hørte man selvfølgelig ikke i stats- og finanskontrollerede medier. Okay? Så hvor mange af jer har hørt om Agenda 2030? Gennem statsmedier, gennem finanskontrollerede medier? Nej. Alright. Lad os læse videre. Fordi FN spørger ikke om tilladelse, men udsteder en ordre om, at hele planeten vil forpligte sig til disse 17 bæredygtige udviklingsmål og 169 bæredygtige udviklingsmål, der er udformet til radikalt at omdanne vores verden inden 2030. Agenda 2030, der fremmes af paven, vil fremme Agenda 21 på steroider. Gennem et kontrolleret medieverden, så vil masserne blive fortalt, at det handler om at redde miljøet og afslutte fattigdom. Så nu stopper jeg lige her, hvorfor tror I som en parentes, at vi har denne verdensomspændende hype over hele verden om klimaet. Her har I svaret. Det er en del af FN's Agenda 2030. Afslutte fattigdom. Men det er ikke den sande dagsorden for Agenda 21. Det er ikke at etablere en global regering, økonomisk system og religion. Og her kommer så pointen. Fordi hvad har det, vi har fokuseret på i det ondskab? Hvorfor har jeg spurgt jer mange gange, kan vi forenes med disse religioner? Kan Bibelens Gud forenes med disse religioner? Når vi har sat i kontrast Bibelens Gud gennem de fortekster, vi har læst, kan disse religioner hun hører under den samme paraply med Bibelens Gud. Med en syvende dags adventist, bibelbaseret verdensbillede. Kan det lade sig gøre? Jo. Da FN's generalsekretær Ban Ki-moon talte om en drøm om en verdensorden med fred og værdighed for alle, er det ikke anderledes, end da kommunisterne lovede folket et arbejders paradis. Og denne citat er hentet fra denne bog, som I kan se her på skærmen, og jeg har den også her i moderne London, er mig det derfra. Jeg har hentet denne citat her. Så det er en meget kort opsummering af, hvad FN's Agenda 2030 bygger på. Det, som er fokus i dag, det er denne ene globale religion. Så de Forenede Nationer lover, at hvis vi alle sammen arbejder sammen, så kan vi forvandle vores planet til en slags utopi. Men har denne enhed, mit spørgsmål til jer, har denne såkaldte enhed som FN, paven, denne verdensreligion, denne organisation efterlyser, har den en snigende dagsorden? Har den en skjult dagsorden? Er det så ikke på tide, at vi vågner op syvende des adventister? Og gør verden opmærksom på, så længe vi kan, og vi har en stemme, både på YouTube og fysisk, at verden at være blive ført, hvor? Belyset. Verden lever en stor bedrag. Det er det samme, som Paul Maguire skriver i hans banebrydende bog her, The Babylon Code, Babylonskoden. Hvad med syvende des adventister? Jo, alle vi kender jo ADRA. Ifølge ADRA og FN, ADRA skriver følgende. Mens FN samler sig i denne uge for at lancere de bæredygtige udviklingsmål for de næste 15 år, bekræfter ADRA sit engagement i vores partnerskab med de Forenede Nationer og de nye globale mål for 2030. Det er et billede, som er hentet i nat fra ADRA International hjemmeside. Og jeg lader det synke lidt for jeres syvende des adventister, fordi det her er ikke noget angreb personligt på ADRA eller på nogle af ADRAs ledere. Men kære venner, når ADRAs ledere har besluttet at træffe disse beslutninger på din og mine vegne, hvordan forholder du dig til det? Er det bibelsk, at engagere sig i partnerskab med de Forenede Nationer,
som bygger på en okkult dagsorden, som har et efterhånden ikke så skjult dagsorden om at forene verden under en verdensregering, en verdensreligion, med alle disse okkulte verdenssyn på ondskab, som er totalt uforenlig med Bibelens syn på ondskab. Med Bibelens løsning på ondskab kan vi skabe fred i verden via FN's 2030 agenda, som ADRA har forpligtet sig til at følge til punkt og prikke. Det er umuligt, bliver der sagt her i studiet. Du afgør det. Jeg har mit svar. Du afgør dit svar. Vi har nået til en afslutning for dette første afsnit i dag. Og vi nåede ikke at blive færdige. Næste gang, så vil vi afslutte denne præsentation ved at sætte fokus alene på disse verdensfilosofier. Og jeg kan nævne kort her som en appetitvække. De filosofiske og ateistiske, postmodernistiske, vestlige tankesæt, som har penetreret og inficeret det kristne tankesæt, som der også blev nævnt tidligere her. Ja. Må Gud være med os alle sammen. Vi starter igen om et kvarter. Der vil være en ny livestream. For dem af jer, som ikke vil finde den nye link til den nye livestream, så følg med på YouTube-kanalet, lightchannel.dk. Der vil I kunne se, at vi starter en ny livestream. Ellers om lidt, så sender vi et link til en ny livestream. Må Gud hjælpe os, og mit ønske med denne præsentation har været at sætte fokus på disse verdensreligioner, disse verdenssyn, for at give os en bedre forståelse til at forholde os til mennesker omkring os, til disse verdensreligioner, til disse mennesker, som vi er omringet af overalt i verden. Ikke kun når vi rejser, men også når vi arbejder sammen med dem, når vi skal samarbejde sammen med dem, fordi der er kun en løsning. Og det er ikke fordi vi er biased, at vi er snæversynet som syvende dags adventister, som kristne. Men Bibelen alene har den eneste løsning på fred, kære venner. Ingen af disse religioner kan og vil løse verdens problem, som er ondskab. Og det står jeg 100% indenfor. Tak for nu. Vi ses om lidt.